Hallo alle sammen, det er Viktor her. I dag skal vi snakke om den her sniper, som er en Mauser. Jeg kan faktisk ikke lige huske, hvad den hedder, når det er en rigtig en. Men der står, at den skyder med 1,9 joules max. Og det er altså ret meget. Så den her basser her, der følger ikke sigte med, bare ligesom så I ved det. Men der følger sådan et stok her med, eller hvad man nu kalder det. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det er lidt bøvlet, fordi at mine har været i stykker engang. Det følger med, og det gør den her holder herude også. Og hvis der I skal have den ud, så den der, den skubber I frem, og så den der vej. Men lige snart da I får den, så skal I selv sætte det på, og der skruer I den altså bare af herover på det der side. Så lige for. Faktisk så kan man tage hele den del, der er herude af. Det gør man nedenunder den knap, der er der. Og så af med det, og så er det sådan der. Så er der et hul ude for enden der, som ja. Og det hører så, så kan du stikke den der ind i. Det er lidt, det er ikke så seksuelt, som det lyder. Det sigte her, det er et strike sigte, og den er sgu lidt løs her. Sådan der. Det er et sigte, jeg har købt for lige omkring de der 500 kroner. Det var det største, de havde, ud over det, der kostede 1000 kroner, og det gad jeg fandme ikke bruge så mange penge på. Fordi så meget går jeg heller ikke op i min sniper. Det er sådan set det dyreste gevær, jeg har. Og det, jeg har brugt allerflest penge på. Og jeg mangler lige at vise jer en ting, der faktisk ikke hjælper så meget, medmindre du har den, når du skal have den i en taske. Så, og på den ene side, så kan du faktisk klappe den her sammen. Men det gider min ikke, fordi at den faktisk er i stykker. Men så kan du klappe den op der, og så kan du putte den ned i en taske, og sådan lidt lettere flytte rundt på. Ud igen. Det var sådan set alt herfra.